I har vist os, jer selv og hinanden, at læring i fællesskab er noget helt særligt. I har ikke bare udfordret os fagligt, men også inspireret os til at tænke større, dybere og mere kreativt. ETU har været et sted, hvor vi har mødt hinanden på tværs af interesser, udfordret vores perspektiver og opdaget, hvor meget vi kan lære af hinanden. Det tog ikke lang tid, før et inkluderende fællesskab opstod, og jeg indså, at her er der plads til at være passioneret, nysgerrig og hungrende efter ny viden. For mange af os har ETU været en mulighed for at opdage, hvad der virkelig får vores øjne til at lyse og vores tanker til at flyve. ETU har hjulpet mig med at genfinde glæden ved den lystbetonede læring. Vi kan skabe noget helt særligt, når vi tør anerkende og dyrke det, der gør os forskellige. Tak for det fællesskab, vi har skabt. Et fællesskab, der forhåbentlig vil binde os sammen i mange år fremover. Tak. Bevar jeres nysgerrighed, bevar jeres imødekommenhed, og bevar troen på, at fællesskabet er stærkere end individet.